Noah! Hvad var det? Muahahaha! Jeg er endelig vendt tilbage. Emil, lad os besejre Benjamin. Lad os forsegle ham til underverdenen. Er du med mig? Lad os gøre det. Ha! Jeg troede aldrig, I ville komme. Spar mig dit sniksnak, Benjamin. Emil og jeg vil forsegle dig til underverdenen en gang for alle. Hvor er jeg bange. Nu, Emil! Vi gjorde det! Fjolser. Det her var nøjagtigt det, jeg håbede på ville ske. Jeres forfædre forseglede min far dæmonkongen, så nu vil jeg tage ned og redde ham. Så vil vi regere verdenen sammen. Muahahaha!